Hej derude. Mit navn er Jakob Clausen, og jeg er 5. generations fiskehandler i Clausens Fiskehandel i Aarhus. Og jeg elsker at arbejde med fisk. Men vi køber vores fisk på de danske auktioner, og nu har jeg sat mig for, nu vil jeg simpelthen ud og tage ledet ekstra og hilse på alle de dejlige fiskere, der er rundt omkring i havnene i Danmark. Følg med. Ja tak. Så er vi på den igen. Vi er i Strandby nu, og bag mig her, der er FN 261, også kaldt Stjerne. Og det er Henriks båd, Henrik, der er ved at losse af nu her. Han har været ude i nat, sejlet ud i går aftes kl. 8 for at fange hummer, og nu vil jeg læse af. Og dem skal vi have ind på auktionen, og forhåbentlig senere hjem til ham og lave noget dejligt mad. Det er jo dejligt, det har vi jo ikke i Aarhus mere, når man får... Der kommer jo næsten ingen fisk ind, men når de endelig kommer ind her i Strandby, så kravler hummeren stadig. Der er spræl i dem. Og det er jo et kvalitetstegn, der vinder. Det går stærkt. Inden vi skal hjem til Henrik, så har han lovet mig en tur ud på havet. Så vi sejler et stykke ud fra Strandby og ligger nu her og sejler rundt, hvor Henrik han normalt vil hive hummer op. Og Henrik, han er jo hummerfisker. Han sidder heroppe i kahytten nu her, og ham skal vi op og snakke med. Godmorgen, Henrik. Godmorgen. Morgen frisk. Ja, sæt med jer. Sådan en havnekaffe der, den gør meget. Det gør rigtig meget. Jeg bliver nødt til at sige, altså med sådan et vejr her, dejlig morgenstund, klokken den er 9, vi har fået morgenkaffe, så bliver jeg sæt mig gang med at fiske. Ja, det er også rigtig, rigtig dejligt. Ja, det må jeg, altså, det er jeg imponeret over. Der findes der altså ikke ret meget bedre arbejde i Danmark. Ja. Men det er selvfølgelig ikke hver dag lige så pænt og sjovt, som det er i dag. Det er det bestemt ikke. Og du kan sidde i stolen og slappe af. Nej. Hvor mange år har du været fisker? Jamen, jeg købte min første båd i 2007. Og I er tre fiskere ombord? Ja, det er vi. Hvorfor hummer? Det er det, jeg flasker op med, og det er et godt produkt. Ja. Synes vi selv i hvert fald. Og det har vi da også fornemmelsen af, at mange i Danmark synes. Der er mange, der siger, at man lever af sin hobby, og det bliver en livsstil. 8 om aftenen, 8 om morgenen. Det er jo stik modsat af, hvad alle andre danskere gør. Det er en livsstil, men når det er ens hobby, man får lov til at arbejde med, så gør det jo ikke så meget. Så gør man det med glæde. Ja. Men mindre din kone og fisker, det kunne jeg ikke forestille mig, sejler på de samme tidspunkter, kan man jo et eller andet sted tænke sig, at I ser aldrig hinanden. Jo, det gør vi jo, men det er måske lidt anderledes end hvis det havde været et 9-4 job derhjemme. Og der er ingen tvivl om, at man skal have et stærkt bagland også for at kunne klare det hele. Ikke? Altså, ja. Og de står rigtig, rigtig meget for alt derhjemme, ikke? Ja. Altså, fordi jeg er så meget væk, som jeg er. Ja. Men du fanger hummer, og det gør du i gode strømme, og det elsker du. Ja. Det her, det er altså, det bliver ikke bedre. Jeg kunne godt blive vant til det her hver evig eneste dag, og Henrik, han er en fantastisk fisker. Vi er på vej ind i land, og nu skal vi hjem til ham i privaten og lave en masse dejlig mad. Så har vi hoppet ind i bilen og kørt et lille stykke syd for Strandby, fordi der ligger en dejlig by, der hedder Sæby. Og i Sæby, der bor Henrik sammen med hans dejlige kone Rikke, som står her ved siden af mig. Og nu er det jo sådan i de her programmer, at det faktisk var mig, der skulle have lov til at lave maden. Men Rikke er jo topprofessionel i et køkken, siger Henrik, har han lovet mig. Og Rikke har været med i Masterchef også, så lidt erfaring er der fra køkkenet i dag. Det er dig, Rikke, der får lov til at lege med jomfrummerne i dag. Og det var den fangst, vi så i morges, der kom ind. De spræller stadig lidt på bordet. Det er jo skønt at få lov til at arbejde med sådan en råvare. Jeg tænker, at vi skal lave nogle hummer på bålet. Vi laver noget kryddersmør og noget estragon-mayonnaise, og så flækker vi hummerne. Og så får de lige hurtigt nogle minutter på grillen, og så er det egentlig det. Så får vi lidt brød til. Ja. Men jeg starter bare egentlig med at lave lidt smør og lidt persille. Så tager jeg og river lidt citron der i også.
så tager jeg lidt salt også. Så kan jeg stå og magte lidt med det her, men det kunne du også godt. Skal jeg hjælpe dig med det? Tak. Så tager jeg og laver en mayonnaise, en æggeblomme. Det får også lidt salt. Jeg kan godt lide, at der kommer lidt sennep også. Så hælder jeg olie i sådan lige en tynd stråle til at starte med. Estragon, mayo, smør, ja. Brød. Og så jomfruhummer. Ja. Men det tager bare flækker langs. Sådan der. Så sidder der en lille tarm herinde, som vi gerne lige skal have væk. Sådan. Så er der jo altid, hvis man kun bruger halen, til en god fange en dag. Ja. Det kan man jo fryse ned. Enten lave inden, eller fryse skåret ind, så lave en fange bagefter. Der skal ikke gå noget til spilde. Nej. Vi må godt smide tarmen på gulvet, ikke? Ja, det må vi gerne. Det plejer man egentlig ikke at høre. Vi smider lige tarmen på gulvet. Nej, jeg smider lige tarmen på gulvet. Hummerne er flækket. Vi har lavet smør, og vi har lavet en estragon-mayonnaise. Og det kan man jo. Man kan jo vælge at købe sig til det. Men oha, lav det nu selv. Det er ikke særlig svært. Det tager ikke særlig lang tid. Ja, men nu skal vi egentlig bare have noget af det her smør på. Jeg tager sgu spejderkniven. Den kommer jeg til at bruge mange gange. Jeg tager lige en lille smule citron. Jeg synes, det skal man først gøre sådan lige før, man skal smide det på grillen. Fordi jeg synes godt, det går hen og nærmest tilberede kødet. Altså sådan tyre tilberede det. Jeg klatter lidt mere her. Jeg synes, det smør, det kan jeg godt lide. Nu er det jo ikke alle, der har et bålplads som jeres, men man kan jo lave et bål på stranden eller hjemme i haven og selv sætte en rest på, men det er jo et dejligt bål, I har. Ja. Skal vi gå og kigge på det? Ja, lad os det. Nu plejer vi altid, når kunderne spørger, hvor lang tid skal det have, og så siger vi altid, når de er færdige. Ja. Men hvor lang tid tror du, de skal have på grillen? Eller på bål, det hedder det. Jeg tror, det skal have en 10 minutter eller sådan noget. Jeg er mest lavet på grillen, og der er der jo låg på, så der plejer det sådan at have måske 7 minutter eller sådan noget, så vi skal nok lige have lidt længere på bålet. Ja. Selvfølgelig igen, alt efter hvor meget fut der er på. Det er klart. Så er vi tilbage ved det flotte træbord her, og ja, man kan jo anrette det. Man kan også stille det ind i en skål på bordet. Masser af brød, masser af dip og det hele. Det ser sat godt ud. Ja, jeg laver lige et par skiver brød. Og nu kan jeg jo se, og nu er det fordi, det er bål, temperaturen, tiden er altid lidt svær, men altid, aldrig nogensinde overtilberede en jomfruhummer. Nej. Heller lidt for lidt, end for meget. Det gælder næsten alt fisk, hvis du spørger mig. Skal den slippe skallen, hvis den er helt perfekt? Ja. Det er altid sådan noget, man skal til. Nej, jeg piller den altså, fordi jeg er fra den gamle skole. Du er til at pille. Jeg er opvokset med en fætter, der fisker han, så han har lært mig, at man skal have fingrene ned i det. Det er perfekt, det her. Og så et skive brød og lidt dressing på. Der er for lidt dressing der til os tre. Jeg tager lidt her oppe i skålen af. Tak for mig. Og tak for hummer. Og tak for snakken. Tak for besøget. Selv tak. Ja, det smager skide godt. Ja, det kan det. Det kan godkendes. Det kan det selv godt. Jeg skal lige have en mere på det sidste stykke brød. Kødet smager fantastisk, det mætter. Men saften, smagen, det bedste, det sidder altså her oppe i skovet. Så der skal, altså, når man sidder på sådan en bord, der skal suges. Det skal der. Nu røg helt hjernen og hele det. Ja, rent det er. Det er altså det bedste på jomfruhummer, hvis du spørger mig. Ja, altså. Jeg er også fan. Man bliver ikke mæt af det. Jeg sagde mig godt. Tak for i dag. Selv tak. Selv tak. Skål derude, og husk at følge med næste gang, hvor vi skal til en ny havn. Et nyt sted i dejlige Danmark, og snakke med forhåbentlig en lige så dejlig fisker. Skål.